Pedro! Der er han. Nå. No. Goddag. Goddag, min dreng, og velkommen. Jo, tak. Ja, vi går denne vej. Så kom vi så langt. Ja. Yeah. Ja, yeah, så kom vi så langt. Vi kører så, når vi er færdige. Ja, yeah. Vi kører så igen, når I er færdige.